Du ser helt rigtigt, når du kigger på den her Adria Dora 673 PK. Der er lige nøjagtigt to indgange. Den ene indgang er herhenne i fronten, hvor der også er dobbeltseng til forældrene. Der er en stor sædegruppe her, stuen og køkkenet, hvor du kan stå og lave mad. Der har selvfølgelig alt det, et køkken skal have. Her i midten er der toilet på den ene side, og så er der rusekabine på den anden side. Og den anden indgang, det er selvfølgelig børnenes helt egen indgang, så de kan hoppe lige herind på deres eget børneværelse.